Kom nu. Har jeg hår i næsen? Du har altid masser af hår i næsen. Ved du hvad, det her det er simpelthen for åndssvagt. Hvorfor er det det? Nej, men det er da for åndssvagt. Det er da ikke normalt. Det er sgu da meget normalt. Så. Ja. Så er det også. Kom. Hvad er klokken? Den er ved at være 11:30. Det er Luxe. Det lader med et fisefornemt navn. Anders og Boris. Hej. Boris. Ja. Anders. Hej Anders. Hej. Værsgo og kom ind. Ja, tak. Værsgo at sidde med. Hvis jeg lige hopper over til dig, så... Nej, jeg tror egentlig det er bedre, at du sidder sådan, som stolene er sat op. Det er ligesom sådan, I arbejder her. Og hvis I slukker jeres mobiltelefoner, så... Jeg tror, Boris, det er nok bedst, hvis du lægger ud i dag og fortæller Anders, hvad det er, du føler, du ikke rigtig kan sige til ham, uden at der er en tredje person til stede. Okay. Altså, det er jo ikke sådan, at jeg ikke kan, sige det til ham. Altså, det er mere det, han forstår det jo ikke. Der er det måske interessant at lige høre, hvordan Anders har det med, inden jeg kommer her i dag, jo. Hvad har du at sige? Jamen altså, jeg gør det måske mest for, for hans skyld, så det er sådan lidt hysterisk, synes jeg måske. Ikke altså. Det er da ikke hysterisk, synes jeg. Det er lidt overdrevet. Det er da heller ikke overdrevet, at man... Det er jo bare... Man kan da lige så godt prøve det, ikke? Jo, men altså, det er fint. Det er også fint. Men hvis jeg lige må bryde ind en gang, det er jo ligesom, kan man sige, Boris, det er jo vigtigt, at du hører det, at du hører, hvad Anders siger. Ja. Hvad er det, Anders siger? Anders siger, at han er her i dag, fordi at det er vigtigt for dig, fordi at han holder af dig. Ja. Ja, okay. Forstået på den måde, at grunden til, at Anders er her i dag, det er, at han elsker dig. Jeg har en følelse af, at det måske er vigtigt for Anders, at om ikke sige det direkte, så i hvert fald fortælle... Nej, men der kan jeg lige så... Det er ikke fordi, jeg vil afbryde dig. Nej, men grunden til, at jeg... Altså, det som jeg ligesom prøver at komme hen til, det er... Hvad skulle jeg være ked af? Nej, selvfølgelig er jeg ikke ked af det. Okay, vi fortsætter. Altså, for eksempel, Anders, hvis du... Jeg henvender mig til dig, fordi at jeg føler, det er vigtigt, at du kommer ud med de ting, som du ligesom holder inde i. Altså, er det ikke en eller anden form for benægtelse? Jeg tror, det er en god idé, at du for fremtiden holder op med at sige shh til Anders. Bling, bling. Det kunne være, der var en god idé til professoren, eller andet, han kunne tage med hjem. Anders, prøv lige at høre. Hvad hedder det? Har du mere mælk? Er der mere mælk? Det var da fandme et godt spørgsmål på nu. Okay, værsgo, her der er mere mælk. Jeg skal ikke have mælk i kaffe! Ved du hvad, det her det er et rigtig godt eksempel på, at lige så snart der sker et eller andet, så skal du ikke høre på. Hallo, lige så snart, ved du hvad? Hallo, slap af. Ved du hvad, det er bare Boris store fede pik, der skal op i verden. Det er ikke
Jeg tror, det er vigtigt, at vi går videre til noget mere konstruktivt, som vi alle sammen kan snakke om nu. Ja. Så derfor vil jeg godt prøve at diskutere vores målsætning for den her uge. Rent seksuelt. Mener du, at vi skal tage en... Nå, vi skal måske tage en runde, hvor vi lige... det forstår jeg ikke. Jamen, Anders, måske kunne du starte med at fortælle os lidt om det. Jeg forstår ikke helt, hvad det, altså, hvor vi kommer ind. Måske Frode skulle starte. Altså, jeg ved ikke, hvad problemet er. Jeg forstår det ikke. Men det er jeg da utrolig glad for at høre, at I ikke har nogen problemer på den front. Ja, nej, det har jeg, det har jeg ikke haft nogen problemer. Og jeg har ikke haft det længe. Hvorfor er I her egentlig i dag? Det var fordi han ville. Ja, det ved jeg godt, men hvorfor vil... Jamen, I bor sammen. Ja, jamen, vi bor der bare... Hvad tror du, vi... Tror du, vi er bøsser? Hold kæft, mand! Nej! Tror du, vi var bøsser? Hvad har du sagt i telefonen? Ej, jeg ved ikke hvad. Nej, for jeg. Det er simpelthen... For øvrigt. Så... Det er jeg virkelig ked af. Det er garanteret mig, der bare har fuldstændig misforstået. Nej. Jeg synes, du har klaret det rigtig godt. Ja, det synes jeg. Jeg synes, du har været god. Boris? Ja. Ses i aften. Okay.